I denne video vil vi vise, hvordan at man dels tilføjer og indstiller sin udendørssirene. Måden man gør det på, det er, at man til at starte med pakker sin sirene ud, vender den om, tager låget af, der sidder bagpå. Så sidder der lige sådan en lille batteriflap her, som man lige hiver ud, så sirenen kan køre på batteri. Der er 12 timers backup batteri i den her sirene her, og et strømstik her, som kræver en 12 volt, som skal sidde i stikkontakt hele tiden. Måden man tænder sirenen på, det er på den lille blå knap, der sidder hernede. Når man tænder den, så er sirenen tændt. Og måden du tilføjer den inde på appen, trykker på det blå plus op i hjørnet her, trykker på Add Device, siger vi lige Continue her, og så kan I se heroppe, der popper sirenen op under sådan noget, der hedder Quick Pairing Mode, og så trykker man egentlig bare på den. Trykker her. Her så udfylder du din Wi-Fi's navn og koden på Wi-Fi'en, og trykker Next ned i bunden. Så kan I se, nu står den begyndt at stå til eller tænke her. Så nu giver vi den lige et øjeblik. Så gav sirenen en klartone, hvilket betyder, at den er ved at blive forbundet. Og så blev den egentlig tilføjet på appen. Jeg kan ændre navnet på den ved at trykke på blyanten her. Det gør jeg ikke i det her tilfælde. Så jeg trykker bare Cancel igen, og trykker Done nede i bunden. Nu er sirenen tilføjet, så det betyder, at nu er sirenen egentlig aktiv. Så det vil sige, at det her det er en sabotageknap, så pas på med at trykke på den. Fordi hvis du trykker på den, så bliver sirenen udløst, og den larmer. Pakker lige væk igen. Under installationen af sirenen, der kan du gå ned i den, der hedder Settings. Her hvor der står Sirene Volume, den kan du lige ændre til Mute, mens du installerer sirenen. Så siger vi Confirm. Så nu kan man trykke på sirenen, så tosser man ved sirenens sabotageknap, uden den larmer. Går lige tilbage der. I dette kapitel vil vi vise, hvordan at man får sirenen til at spille sammen med alarmsystemet, således at hvis alarmen skulle gå ved et indbrud, så vil sirenen begynde, og lige så snart at du slår alarmen fra, så vil sirenen slukke. Måden du gør det på, det er noget i den, der hedder Scene nede i bunden. Nu har vi lavet en masse andre regler, som du kan se i vores tidligere videoer for kameraet, så vi trykker på krydset op til højre. Så finder du den, der hedder When Device Status Changes. Trykker på den. Så tager du din alarm der, og så tager du den, der hedder alarmopkobling. Og så finder du den, der hedder til. Det betyder, at når alarmen går af, så skal sirenen gøre et eller andet. Det gør vi hernede under den, der hedder Then, og på det blå plus ud til højre. Trykker på den, så siger vi Control Single Device. Så vælger vi sirenen, for det er den, vi gerne vil have til at gøre et eller andet, hvis alarmen skulle gå. Trykker på Alarm Mode, og så kan du så vælge nogle forskellige ting her. Vi anbefaler, at du tager den her Sound and Light Alarm. Den der, det betyder, at hvis alarmen går, så vil sirenen lyde, samt den vil blinke. Så siger vi Save, og så siger vi Next, og så siger vi Save endnu en gang. Så navngiver vi den, så kalder vi den lige Sirene til, og siger Confirm. Så kan du se, så hopper reglen op og ligger her. Så skal vi lave en regel mere, som forklarer, eller som gør, at sirenen slukker, når du frakobler alarmen. Trykker på det blå, eller på plusset op i hjørnet. Der. When Device Status Changes, på den grønne. Så tager du Alarm 365.1, dit hovedenhed. Tager du den, der hedder Arbejdsmode, og tager du den, der hedder Frakoblet. Nu kommer den her menu frem på det blå plus, herude til højre ved siden af Then. Trykker du på den. Tager den gule, der hedder Control Single Device. Vælger du sirenen. Alarm Mode. Og så vælger vi, hvad sirenen skal gøre, når du frakobler alarmen. Der vil vi gerne have, at alarmen bliver deaktiveret. Og så trykker vi Save. Next. Og Save endnu en gang. Og så navngiver vi den til Sirene fra. Og så ligger reglen herop.